Hej, det er Rasmus fra Dangate. Jeg vil lige vise jer en rigtig sjov og effektiv lokkefugl, vi har her til Canada-gæstene. Det her det er vores aggregator fra Lucky Duck, og det er en fødesøgende Canada-gås, altså en bagkrop af en gås, som ligger og søger noget føde på noget lavt vand. Og så den er faktisk ekstra speciel ved, at den har en lille motor og den her snorkel. Og det gør, at når den ligger ude på vandet, så ligger den her motor og kører, og den vil bevæge sig sådan her, meget livligt i vandet, og så den her snorkel, den vil sprøjte lidt vand op mod bagkroppen. Og det giver et helt vildt realistisk billede af en rigtig gås, der ligger og plasker rundt, når den søger føden. Og det vil de indflyvende gæster selvfølgelig se som om, okay, men her der er noget føde. Først og fremmest, det vil de gerne ned og være en del af, og når det så ser så realistisk ud, jamen så har de altså svært ved at lukke lunden, inden det er for sent. Så det er et super, super fedt produkt til dig, der jager Canada gæst på vandet, eller gæst på vandet i det hele taget. Rigtig, rigtig fine detaljer i udskæringen er der på den. God maling, og så har den det her store hvide spejl, havde jeg nær sagt, på gumpen og på underkroppen her, som er noget af det, gæstene vil se fra lang afstand. Så super nice produkt til gåsejagten. Den kommer med et genopladeligt batteri heri og en oplader selvfølgelig, så du altid har strøm på den her, inden du skal ud. Og den kan selvfølgelig bruges på vandet herhjemme uden problemer. Rigtig sjovt produkt, meget effektivt. Prøv det, hvis du føler, at der mangler noget ude i prammen. Knæk og bræk.